Audiorama præsenterer Søren Banjomus jul. En julehistorie af Troels Bering. Instrueret og klippet af Jakob Octavius Jarlskov og musik af Lars Løvdahl Nielsen. Den 3. december. Var det altså snart var jul? Hej med jer, og velkommen tilbage på loftet. Det er heroppe, at en modig opdagelsesrejsende kan finde nye eventyr og lede efter skjulte skatte. Måske der endda ligger en gemt sørøverskat og venter på at blive åbnet. I dag er det den 3. december, og Søren Banjomus har besluttet, at musene skal have den bedste jul nogensinde, fyldt med en masse julegodter. Hvordan må det gå? Nu skal I bare høre. Søren, er du nu også sikker på, at det er en god idé? Bliver det ikke alt for farligt? Lille Tim, gider du fortælle din søster, hvad jeg fortalte dig i går? Musanna, det skal være farligt. Ellers er det ikke et eventyr. Præcis. Hold nu op. Det må da være muligt at holde jul uden at sætte livet til. Vi er nødt til det. Vi har ikke mere mad i musereden. Bare rolig, Musanna. Vi passer på hinanden. Er du klar, Smut? Helt klar. Dagens eventyr kræver mere end én mus. Og Smut er også fremragende til eventyr. Helt sikkert. Du er en pige. Det er jeg. Og du tager på eventyr. Yep. Jeg har været på masser af eventyr sammen med Søren. Jeg elsker det. Ud på verdens vilde våger og ned ad Sølverbækkens strøm. Ikke også, Søren? Lige præcis. Smut er hurtig og kvik. Hun er god til at tage på eventyr. Hvad gør I, hvis I møder katten? Det gør vi ikke. Vi skal nemlig ikke hen på loftet. Vi skal ned nu. Ned til menneskene. Hvad skal I der? Ikke mere snak nu. Eventyret kalder. Kan I ikke høre det? Kom, Smut. Tim. Ja? Vi skal bruge en 3. mus. Vil du med? Nej. Tim skal ikke med. Det er han slet ikke stor nok til. Selvfølgelig er han det. Tim har lige præcis den størrelse, der kræver for at tage med på eventyr. Men han er jo kun et barn. Så meget desto større grund til at tage på eventyr. Jeg passer på ham, han passer på mig, og vi passer på hinanden. Sammen med Smut. Er du nu helt sikker? Musanna, jeg kan huske, da jeg var ude på mit første eventyr. Det var så spændende og anderledes. Man oplever verden på en helt ny måde. Man lærer at være modig og kvik og stærk. Det vil være godt for Tim. Okay, så er du bare med, Tim. Men I passer på. Bare rolig, Musanna. Der sker ikke noget. Det håber jeg virkelig ikke. Kom så, I to. Kom, Tim. Eventyret kalder. Jeg kan mærke blodet bruse. Der er blus i mine ben. Eventyret kalder på mig. Bag hver træ og bag hver sten. Der er ikke noget at gøre. Jeg må straks afsted igen. På rejse mod ukendte himmelstrøg. Ud under stjernernes stråletøj. Fuld af fjernvej i mit hjerte. Er jeg draget mod en drøm. Ud på verdens vilde våger. Ned ad Sølverbækkens strøm. Og når jeg når frem til havet, sætte sejlet fast med søm. Med vinden i ryggen mod nye byer. Hvor nålen peger på eventyr. Du elsker virkelig at tage på eventyr. Det gør jeg. Jeg kan slet ikke lade. Har du været afsted på mange eventyr? Søren har været afsted på masser af eventyr. Det vil jeg også en dag. Ud og opleve den hvide verden med vinden i pelsen og skumsprøjt i knurhårene. Søren, vil du ikke fortælle om dine eventyr? Jo da. Det allerbedste er at tage på eventyr. Men det næstbedste er at fortælle andre, hvad man har oplevet. Vil du fortælle nu? Ikke nu. Nu er vi på eventyr. Historien får du en anden gang. Vi er ved røret nu. Hvad er det der for noget? Det er en emhætte. Det er sådan et stort, hvidt rør, hvor der nogle gange kommer de dejligste dufte af mad op igennem. Det går fra taget og ned til køkkenet. Prøv at dufte. Det dufter lækkert. Det er risengrød. Hvis ikke Smut havde gnavet hul i røret, havde vi aldrig opdaget alle de lækre dufte og den direkte vej ned til menneskenes køkken. Hvordan kommer vi ned? Skal vi ned i røret? Jeg har taget et reb med. Det binder vi om maven, og så firer jeg jer ned. Søren først, så kan du se, hvordan vi gør. Jeg er nede. Send lille Tim ned. Så er din tur, Tim. Gør det ondt? Slet ikke. Er du klar? Så går det nedad. Ikke så højt, du. Hvis menneskene opdager os, så begynder de at skrige og sætte fælder op. Undskyld. Jeg skal nok tie stille. Jeg firer mig selv ned nu. Drenge,
Kommer I? Hvad var det? Bare et menneske. Vær helt stille. Marius og Theo, kom så ud i køkkenet. Hvad? Theo altså, det er fordi, jeg har lavet risengrød. Hvorfor? Kan du ikke huske, at vi snakkede om, at I skal sætte det op på loftet til nissen? Gør det nu bare. Mor, bor der virkelig en nisse op på loftet? Sådan er det jo i december. Så bor der en lille nissemand på loftets mørke rum. Hvad laver den derop? Det ved jeg ikke. Jeg tænker, at han stamper og tramper rundt, og han spiser grød, for det er sundt. Her er skålen. Afsted med jer. Han skal jo også have noget at spise i julemåneden. Hvis man stiller en skål med grød op til nissen hver dag i december, så plejer han at give julegaver som tak. Kom nu bare afsted. Så skal vi bage julekager bagefter. Så hvor skal vi nu hen? Ned i menneskenes spisekammer. Det er der alt maden og godterne er. Vi kan kravle på spærene inde i væggen, indtil vi kommer ned under gulvet. Og så hen til spisekammeret. Kom med. Der er godt nok mørkt hernede. Ja, men nu er vi tæt på. Lidt længere hen er der en sprække i et gammelt gulvtæppe. Og så står vi midt i spisekammeret. Hvor meget skal vi stjæle? Ikke ret meget. Bare lige nok til, at vi kan blive mætte, og menneskene ikke opdager noget. Søren, er det ikke som om, der er noget, der bevæger sig derhenne? Du har ret, og det kommer nærmere. Hvad er det? Det lyder som sang. Der er nogen, der synger. Hvad synger de? Det er rotter. Store rotter. Og de kommer lige herhen. Hvad gør vi? Jeg skal nok snakke med dem. Hvor er der stemmer forude? Hvem går i mørket? Jeg hedder Søren Bennymus. Hvem er I? En mus? Nej, 3 mus. Og den ene er så lille, at den knap er tør bag ørerne. Jeg laver sådan en flok knæver hernede. Jeg kunne spørge dig om det samme. Hvad laver I vores hus? Vi er ude for at røve og plyndre. Er det ikke rigtigt, Mette? Jo! Navnet er Rotto. Jeg er styrmand for de frygtelige 14. Sørøverrotterne. Så hører I ikke til her i det her hus. I hører til på havet. Det er os, der er reddet her i huset. Pil af med jer. Det her hus er vores. Vi er også reddet her. Sørøverrotter hører til på et skib. Måske. Men nu bor vi her under gulvet, ikke? Og vi røver og plyndrer, hvis det passer os. I har været herinde i spisekammeret. Det er lige nøjagtigt, hvad vi har. Lækker mad, de har sig her i huset, hva'? Flyt dig så, Banjo-mus. Vi skrider. Kom, sørøverrotter af hjertet. Vi rider den bidende vind. Af saltvandet bliver vi hærdet. Tror I, der er noget mad tilbage til os? Det ved jeg ikke, Tim. Kom, vi går hen og kigger. De har godt nok været grådige, de rotter. Der er ikke meget mad tilbage. Men hvorfor? Det er jo så dumt gjort. Nu finder menneskene jo ud af det. Og så sætter de helt sikkert fælder op. Hvor er det bare typisk rotter. Mus! Vi er opdaget. Ned i holdet. I skal få med kostskæld! Tyveknægte! Det er altså strengt at kalde os 20, når vi ikke har stjålet noget. Jeg har en kurs i hovedet. Ned med dig. Skille-med-dinka-dinka-du, skille-med-dinka-du. Her på Søren Bennymus, han spiller nemlig nu. Skille-med-dinka-dinka-du, skille-med-dinka-du. Kom og syng og dans. Hvad sker der nu? Er musene kommet i sikkerhed? Har sørøverrotterne virkelig taget alle julekotterne? Er det nemmest at jage mus med en kost? Og hvorfor siger børn hvorfor hele tiden? Lyt med igen i morgen.